Forårsjævndøgnet lander blidt, og vægtskålene lys og mørke står i dette døgn lige. Det feminine og det maskuline mødes i samklang. Nertus, den første moder jord, er frugtbar efter mødet med solens lys og varme. Med hende så vi fred og kærlighed på denne aften, for os selv og for alle jordens børn. Vi rejser med Nertus ind i vort indre landskab og lader hende vise os vejen til vækst, fred og frugtbarhed. Ilden og vinden hjælper os med de nye skridt, mens vandet og jorden holder og skaber flyd og bevægelighed. Alt sammen i perfekt og afstemt balance. Denne aften synger vi jordens gamle kraftsange fra forfolket og tidernes morgen. Sangene, som urstemmen har holdt for os gennem al den tid mennesket har været her på jorden. Sangene er lagret derinde i dybet, hvilende med urkraften, vi fik med i vuggegave, da vi kom til denne jord, og hver gang vi var her. Kraftsangene er ordløse og bærer kraften, fortællingerne, ønskerne, kærligheden, freden og frugtbarheden. De dukker frem af det indre intuitive felt, og vi har dem alle i os, også selvom vi ikke ved det, også selvom vi tror, vi ikke kan synge.